Hej, mit navn det er Nikolaj. Mit navn det er Jakob. Og vi kommer fra Aarhus Symposium. Nu på fredag den 3. november, der afholder vi symposium her på Aarhus Universitet for 7. år i træk. Vi glæder os rigtig meget til at se jer alle sammen. Jeg har personligt været en del af Aarhus Symposium i løbet af de sidste 3 år, og det har jeg lært en masse af. I samarbejde med andre dygtige og ambitiøse studerende her på Aarhus Universitet, der har vi lagt en masse timer i planlægningen og eksekveringen af vores events. Jeg tror, at grunden til, at jeg har lært så meget af at være med, er fordi vi stiller så store krav til hinanden og hinandens arbejde. Det er klart, at der ikke er nogen af os endnu, der ved, hvad for nogle erfaringer fra Aarhus Symposium-arbejdet, vi kan tage med os videre i vores karriere. Men vi tror alle sammen fuldt og fast på, at når vi sidder på den anden side, så vil der være en masse prikker, vi kan forbinde tilbage til arbejdet i Aarhus Symposium. Når man arbejder med 40 så dygtige mennesker, som vi gør, sammen mod at nå et fælles mål, så vil man lære en masse af at fejre de succeser, vi har fået undervejs, og også af at have løst de udfordringer, der opstod hen ad vejen, og samtidig fået forståelsen for, hvad det virkelig handler om, når man skal samarbejde med andre mennesker. Vi glæder os rigtig meget til at se jer på fredag. Hvis I ikke har mulighed for at komme, så følg med på AU's sociale medier eller vores egne, så sørger vi for at opdatere jer.